Dag. Vi kommer fra Statens Museum for Kunst, og jeg vil høre, om I har tid til at stille nogle spørgsmål. Naturligvis. Hvad drejer det sig om? Det drejer sig om, at vi er ved at lave en udsendelse om Wilhelm Freddy og hans kvinder, og i den forbindelse vil jeg faktisk gerne stille dem nogle spørgsmål. Ja, bevares. Ja. Hvad mener du? Ja, hvad mener de? For mig, der skal verden være kærlig. Men selvfølgelig kan jeg godt læse altså pornografiske bøger for at sikre sig. Jeg elsker mad også, og jeg kan også godt lide at sætte kogebøger. Det sætter der fantasien i bevægelse. Og jeg har jo ikke noget med pornografien, altså, for det er det samme. Jamen, det er sådan en slags kogebog, ikke? Hvor man kan sige sådan, det kan jeg godt lide, det kan jeg godt lide. Den skal vi lave, den der, ikke? Sådan der. Ja, ja.